Det var det faktisk. Fedt, mand. Michael er en luder. Ja, okay. Nå, de er ovenpå. Så var der egentlig nogen, der så var rank, dem vi spillede mod før havde? Ja, planning er plat 3 og plat 2. Okay. Er det en af, der lige tager Sonic Storm med den? Oh my god. Hvorfor har jeg så høj penge lige pludselig? Damn. What is this? Så er du på 20. Jamen lige før var jeg på 80. Victor Axelsen er blevet testet positiv for coronavirus dagen inden EM-finalen. Det er kraftedeme surt. Nå, jeg skal køre klokken 22.30. Det har med været en time eller sådan noget. Lidt over en time. Så bare hold sin kæft, jeg gider ikke at køre på det. Kør når du vil, sådan det. Ellers må du tage pøbeltransporten hjem. Har blevet snakket rigtig meget i munden på hinanden. Helt hvad blev det der med rejsekortet? Det synes jeg, at du var en meget stor fan af. Så. Det er jeg også. Ja, jeg elsker rejsekort. Nå. Bare jeg ikke selv skal bruge det. 10 seconds to insertion. Og problemet er, at hvis jeg siger til hende, at hun skal bruge rejsekort, så skal jeg selv bruge rejsekort næste gang, jeg skal hjem. Det er sådan lidt upraktisk. Hvem er det, der har en bil? Det er dig. Begge to. Shhh, det er rigtigt. Så. Hun har sådan en forvokset tampon, men... Oh shit. Nice, man. That bitch, man! Nej, hvad kan jeg mig, drenge? Fat bitch. Et eller andet gør jeg, hvad jeg tror. Altså, stjerne psykopat, bare hop ud af der. Kasper, du er i C4 radius. Ja. What, han laggede, man. What the fuck? Hvor laggede han så meget, man? Ved vi, hvor mange der er på site? I hvert fald to. Helt over øst. Ja, der er en helt over østen, Legion. Der er en top white. Lucian går freezer nu. Åh, hvor er det fucking typisk. Åh, Legion er weak op i hjørnet. What the fuck? Han har sådan 27% HP eller sådan noget. Nå, jeg traded med en anden, men bomben ligger udenfor. Legion er på tag. Legion er lækker, men jeg ved ikke hvor han er. Lige er sted... På ping. Åh, kom nu, dreng. Godt, nice teammate. Jeg sagde også før, hvor han var, end jeg sagde på tag. Vores teammate tager tag om. Fuck, men jeg troede jeg fik ham, så jeg stoppede med at skyde, så han var åbenbart stadig sådan... Jeg ved ikke, 27-30 HP eller sådan noget. Jeg ramte ham to gange, hvor han laggede. Det var helt fucked. Jeg var da heller ikke lige helt tilfreds med, at jeg skulle dø til ham der, for jeg vidste, hvor han sad, så jeg sad bare prefire ham op i det der, hvor jeg ved, at de kan sidde og kigge over, over for New Balcony der. Ja. Jeg sad også og kiggede derovre af. What? Ja, jeg sad bare walkback, og så løb han ud og skød mig åbenbart. Jeg bare sad bare og skød på ham. Men han laggede selvfølgelig også. Man. Kæmpe ejner, mand. God. Du henter os bare klokken 23, ikke? Hvor er I? Du sutter bare min pik, ikke? We need to locate a bomb. Det er nemt at sige, at jeg skal hente klokken 11. Bare sådan, hent os klokken 11. Det er fint nok, men hvor skal jeg hente jer fra? Bedste. Men det er sindssygt. Men vi skal sgu da ovenpå den her gang. Der skal jeg også ovenpå, det er helt sikkert. Vi skal work lidt hurtigere, end det vi nogle gange gør, fordi nogle gange tager det simpelthen for lang tid. Så må vi alle sammen gå op. Jeg satser på at få åbnet nordvæggen. For at få åbnet lidt. Nordvæggen? Ja, men så skal du stadig vente på, at vi får andre for. Når du ikke står derovre i et minut og venter. Nå, for red af. Ja. Insertion in 5 seconds. Der er altså bare ret stille heroppe, Philip. Ja, jeg skal da gøre noget.
Jeg synes ikke, de virker som dem, der har sådan roamet specielt meget. Nej, det gjorde de heller ikke før. Udover hende Valkyrie, der har hoppet ud før. Det var sygt nok. Jeg havde sådan en letter, der løb ud af for mig. Så kræftede Malawak bare det, hun var glad der, det er helt sikkert. Nogen, der lige tjekker vores droner? Ja, gør det nu lige. Jeg skal nok tage her til Philip, så du kan bruge en masse af dit ord på det. Jeg hører bare lidt dronerne igennem. Der sidder en her. Så en bottom red. Hvor Stimmer lige sidder med sin Castle, han er oppe. Jeg hopper ned. Han er piano. Ish. Der er en red. Hvor er han red? Halvvejs ned red. Bøs. Ja, halvvejs ned. Vi ses, Ronny. Jeg er på New Balkan, jeg må øjeblik, Philip. Jeg er inde. Jeg tager ikke nord alligevel, hvis I kan få åbnet henover... Det er der, tager red. White. Jeg tjekker white lige nu. Jeg sidder også kæmmer white. Så jeg kunne bare det der, jeg kan se. Der er jeg er inde i freezer lige nu. Der er en castle et eller andet sted. Er der? Ja, han løb ned af red i hvert fald før. Okay. Okay, prøv at se om I kan tage bandit et eller andet herpå. Ja, giv mig lige et kort øjeblik, jeg skal se om jeg kan finde en castle. Jeg hører ham, mand. Jeg kan se et eller andet, jeg går på red lige nu. Hvor er det, du gerne vil have taget, Kasper? På vestvæggen eller hvad? Ja, øst. Se... Okay, ja, så nok tager det. Castle blev taget der, hvis I bare siger det. Yes. Skal jeg gå ud, og så prøve at gå om med bakery, eller hvad tænker I? Nej, lad os bare pushe det overfor. Ja, altså, der er castle, så de kan ikke gå ud i bar. Der sidder ikke nogen bag den. Der sidder en over der. Ja, det er over der. Hvor er den tidsen? Jeg blander. Mod nord, umiddelbart. Nice. Det er fucking sygt. Spørg, hvis der ikke var en, der havde nakket ham, der sad inde i kitchen. Ham der, du fik på et øjeblik siden, så havde jeg fået ham op fra. Jeg har fået den sygeste vinkel. Godnat. Mark, jeg husker, du har pinget foran dig. Der var ikke noget ping, i det jeg døde. Ja, det er jo ikke skidt endnu andet, end at rende under. I killcamet, der kom det. Eller hvad skal man sige, altså, der da jeg falder til jorden. Okay. Jamen den her må bare tænke, vi sådan nogle fucking nederen idioter, bare 4 gange elite skins, der bare... Fuck, jeg synes det er nederen, det er Jackal, der får det elite skin. Det giver bare så lidt mening. We need to locate a bomb. Ja. You know what, bitch, I love me? Why? Hvorfor tager man seriøst, altså... Det er fordi... mest bandet... Operator på attack, en af de mest spændende operator på attack, okay. Og tænker så. Ved du hvorfor? Det er fordi de nerfer ham nu her. Så får folk stadig spiller ham, så smider de lidt elite skin ind, så kan det være lidt færdigt på ham. Nå, hvor er de hen, siger du ovenpå? Det er hun. Ja, ja. Helt op. Der er en masse lige heroppe, kan jeg se. 10 seconds before insertion. Fuck, jeg kom derop. Hvad er den her? 5 seconds to insertion. Your drone has found a bomb. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it. Men det er den. Så skal jeg nok køre ind. Så skal jeg bare have lov til at sætte RGB-lys i og alt det der. Det er godt, Kasper. Ja. Det der farvede lys. Den har procedurer. Der er ikke nogen i fire. Så jeg tror ikke, hun er den der. Okay. Jeg løber helt op. Ja. Jeg tjekker lige min drone igen, mens du er oppe her. Der er ikke nogen flere stadig. Nice, fedt. Du spiller i hvert fald med Lucy. Så er en hernede. Så er en hernede ved garaget, drenge. Yes. Mirror er helt over øst. Han sad hernede før, jeg ved ikke, hvor han er bag. Mirror har et mirror-vindue lige her på ping 3. Der er en, der sidder tæt på bomben. Altså som i lige under bomben næsten. Lige sin er top white. Jeg ved ikke, hvor han der blev af før, men jeg tror, han er hernede af. Tag 5.
Der er sket mod Kitchen, jeg ved faktisk virkelig ikke, hvor han er blevet af ham der. Jeg tror, jeg har en new balcony. Ja, jeg dropper herover. New balcony er død, Philip. Ja, der, er en, der var en til, der svingede på mig, han sidder lige omkring mirror-vinduet eller sådan noget. Vi får en like her, sgu, ikke? Jo. Nice, der. Fuck, han var elendig, mand! Hvorfor fanden får han mig ikke der? Seriøst, det eneste, jeg laver i det game, han til videre, der bare kører under drone fra jer. Jeg laver ikke et skid. Ja, det kan jeg godt se. Hold nu op. Seriøst, jeg har ikke lavet noget at rende under drone, og så der, da vi ledte efter ham castle der, der løb jeg det hele rundt igen. Efter vi havde tjekket for at finde ud af, hvor fuck han var henne. Så skulle jeg tage skyet ind igennem gulvet i kitchen, så tager du ham. Men altså, det er easy win, så jeg er fucking ligeglad. Nikolas, du kan ikke spille med Lucia heroppe, vel? Hvorfor fanden skal han gøre det? Jeg finder ikke rigtig, hvad der er ikke så meget på for at roam heroppe. Jeg render over nede noget. Så spiller jeg bare noget andet. Mm. Jeg kan altså også, jeg kan godt tage en, men... Skal der fandme shotgun, streng? Shot, hey man. Brr, brr. Ah, hvor altså, de får en på lampen, du, det er godt sikkert. Bare giv dem, mand. Ah, en på sink af dusen, mand. Boink! Okay. Altså, en skal jeg bare smutte tilbage, når der er hvad jeres bestillinger. Åh, hindbærsnitter, mand. Hindbærsnitter. 100% hindbærsnitter. Kæmpe jeg at se. Jeg skal have 8 jordbærterter. Det er en rotation på badeværelset. Ja, det er for sent. Der er en, der har ødelagt det. Det er nok mig, der har... Jeg har reinforced freezer, skulle jeg ikke det? Nej, ikke til... Nej, til Brighton. Det er noget, vi ikke lavet om på. Det er 100% normalt. Ja, vi gør det her også normalt, så... Nice. Hvor er der bare et ben til, ikke ben til jorden lige nu? Nej. You can stop worrying about grenades now! Så kan han ikke være helt tilfreds med det der. Changing mag. Kan vi bare toxic eller hvad? Oh my god, der er en bakery weak. Jeg tror det var... Ja, no man. Der var to dernede lige før, tror jeg, for der er en, der prøver wallbang hans. Kasper, vi spiller. Ej, hvor hun helt hun ligger død, mand, hende der. Så sidder bare og holder væk. Der er Ash er hernede. Bottom right. Ja, 25 HP. Hun er lav. Jeg ved ikke, om hun gik op og right der, eller hun gik hen mod bar. Vi har en droner lige nu. Hun op, i hvert fald. Hun går en mine et eller andet sted, der, ikke? Ja. På det sydvest. Der bliver rappellet. Og så... 3 mod 3. Bare spil den sikkert. Jeg ved som om Ash var omkring White. Der stikker der efter skud. Hvor White det der bot. New balcony. Oh shit. Friendly, last operator standing. Det hørte hun så. Det er nogen mad, der er nogen. Nej, 2 HP. Op 4 Loki. Planter på B. Er I mere herovre, dude? Ja. Ej, det all friendlies were eliminated. Mission failure. Det er sygt, at jeg ikke fik hende. Til gengæld, hun skulle godt nok have været død. Nå, lad os lige vælge hurtigt her. Nej, det var bare det der med Niklas, så kunne vi have mere utility heroppe. Oppe? Ja, så det bliver nemmere at holde heroppe, det var mere det. Heroppe? Okay. What the fuck, I'm playing Minecraft! Jeg kan gøre sådan noget andet, det gør ikke mig noget. Jamen, vi skal ikke sidde og gøre det med sådan 4 sekunder igen, når jeg har spurgt. Efter 35 sekunder. Jamen, jeg har lige mit headset af, så er det roligt, Marker.
Det lyder som om, der var nogen, der bankede i gulvet, men det var der åbenbart ikke. Pander dem, sådan en. Det kunne godt være, der var nogen, der synes, jeg larmede. Jeg synes ikke, jeg har sagt så meget, men... det kunne da godt være. Skal folk simpelthen slappe af? Der er fucking lydhørt her i min lejlighed, har jeg fundet ud af. Ja, men det er jo en af de ting, man må forvente, når man bor i fucking lejlighed. Ja, ja, men altså, jeg har ikke sagt noget, jeg skulle bare lige høre, om det var det, men jeg tror, det finder ja, ja, ud af bare... ordet på. Nå, okay. Altså, jeg kan høre tydeligt høre hende hele dagen, og jeg er alt fucking ligeglad. Altså, det er, hvad der sker, når man bor i lejlighed. Præcis. Vi havde nogen, der var fucking kan... sure over, at Jack gik rundt på vores trægulv, da vi boede i lejlighed. Jeg kunne, altså, jeg kan høre hende, fordi hun render rundt med høje hæle på indenfor hele morgenen, indtil hun går ud af døren. Mm. Så det vil sige, der er lige en halv time, hun render rundt med... med høje hæler, det vågner jeg bare af. Klik, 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 klik. Ja, fucking irriterende. Okay, så hun er bare sådan... Nå, jeg ved ikke. Hvad var det, jeg ikke måtte vinde? Okay, det er ikke måtte vinde for os. Jeg må godt ud til cigar. Ja. Ja, ja. Lad os se. Jeg skal lige gå close den her, boys. Hvordan jeg havde mit fucking vigil shit tændt, og alligevel kan hun se mig. Ash udenfor. What? Røgne. Cigar ude på vestvinduerne. Okay, hvorfor står hun stadig her? Seriøst, jeg sad med mit vigil shit tændt, hun kører sin drone ind, og så tagger hun lige hvor jeg sidder. Hvordan fuck kan hun sætte det i mig? Oh, lad os lige tage kitchen i stedet for. Ja. Ja. Hvordan fuck? Fedt. Fuck, hvad gør man? Nu bliver jeg pissed. Det skal jeg ikke have det. Ja, hvordan fuck? Det giver ingen mening. Du kan ikke tage Kate, vel Kasper? Jo, jeg skulle lige til at spørge, om du havde nok, men jeg tager Kate. Jeg skal nok løbe op og tage hatches. Super. Fuck, jeg bliver irriteret lige nu. Secure the bombs. Du har freezer med din, ikke, Kasper? Jo, jeg lukker freezer og hatchen af der. Det kan du også gøre med én, ikke? Nej. Mener jeg ikke, jeg kan lige præcis ikke få det til at række. Jeg har taget freezer nu. Freezer er det taget. Lød som bar, det der. Yep, Ash død. Nice. Jeg har styr på bakery lige nu, 100%. De står bare og skyder efter mig op cigar, og så bare gemmer mig. Åh,
Ej, hvor er der skrin, det der. Ej. Han har brug for hjælp, Bakery. Ja, de er inde, Bakery. Fuck. Russia. Stopper lidt op igen. Der er en mere, der er en mere ude af... Hvad hedder Small Bakery? Ja, Nomad. Fuck man, jeg har håndgranater. Det var begge to. Yes. Presset op. Ja, jeg har døren bold. Du må ikke gå til højre. Der er en, der flasher efter mig fra Small Bakery. Kort rundt ind. Jeg bliver spottet, fuck. Han er nødt til at skedasse. Ja, bare kom ind og hold døren her på site. Jeg kan ikke... Hvor er døren? Hvad var min hånd? Åh, oh, hun vidste, jeg sad der. Fuck mig. One friendly remaining. Jeg døde også. Mission failed. All friendly to be neutralized. Jeg vidste ikke, hvilken... Du... Var det mig, du lavede til at holde døren, eller hvad, Kasper? Ja, bare kom ind på site, så du holdt vores væk. Nå, men det... Jeg kunne ikke. De holdt mig fra Sport Bakery ude på baren. Så jeg kunne ikke komme ind. Kan du ikke tage med Lucy den her gang? Kan du spille lidt eller andet mere andet? Nej, jeg skal nok spille med Lucy. Men det, det er mere justitie, kom nu, lad os bare lige gøre det lidt nemmere. Vi skal sgu da bruge en Roma-bold, hvad snakker du om? Hvorfor skal vi ikke bruge en Roma lige pludselig? Han kan jo godt finde ud af Roma med Lucy. Jo, men han bliver bare dronet ud. De droner fucking heavy, dem de her. De droner fucking meget, dem her. Ja. Det er helt sygt. Burde faktisk han, hvad hedder det her? Hvis ham der, han kunne have spillet... Hvis der var Jäger, så lige før jeg siger, det var bedre, han havde spillet Mossy. Bomb location compromised. Plan accordingly. Jeg går også hash. Vi vinder 3 offense, så tager vi 3 defense. Ja. Sådan, det burde være defense, der er nemmest. Philip, åbne den der før ved dig. Næ. Jeg kan bare få smadret en masse rødder for dem til at bruge tid på det igen. Op 4 has located a bomb. Der er de i spawn ude vest. Hold kæft, der var en, der skød det udfra. Du må sige, jeg skal hjælpe, Philip. Se. Jeg kan ikke se nogen syd. Jeg tror, alle er spawnet vest igen. Vest hvad er det, der måske nogen fuck, hvorfor dør de ikke? Jeg er klar på Baker, vi er hårdt på, strenge. Jeg er på vej ned, der er sådan bare... Ja, I er tilbage nu. Ja, jeg er på vej tilbage. Jeg er lige blevet spottet. Ja, jeg tog dronen. Twitch-dronen. Kører her. Jeg tror, de er oppe over os. De åbner på vest. Der er Fusion ligger herude. Ja, de bygger vest. Fra... Ja. Nej, det er vest. Okay. De har ikke diffuseren lige nu. Fuck det ovenpå. Der er en indbold. En inden. Reloading my ammo. 20 HP. Downer. Nice. One friendly operator. Seriøst, det der fucking pre-fire, man. Jeg fucking vidste, han ville komme der, man. Jeg forstår ikke, hvorfor vi bliver med at gøre det samme lort. Sjov gunfight. De har knæppet 4 runder af streg. Jamen, for helvede. Ham der er, hvad hedder det? Diamond. Hvad skal vi lige så bare gøre det mere i, tror jeg. Så ikke kun af gunfights.
Men vi andre har det fint med den opstilling, bare det er kun dig, der har et problem med den. Jamen, de er jo lovet ind 3 gange, 4 gange, mand jo. Ja, men det er jo ikke på grund af utilityen. Det er jo ikke utilityen, der er problemet. Det er jo ikke kun utilityen, det er jo lige fordi vi taber vores fucking gunfight. Jo, ja. Men vi kan stadig godt gøre nemmere og svære for dem jo. Jo, men jeg tror ikke, Bold, jeg tror ikke, at vi har spiller en, hvis jeg lige en eller en Melusi, eller vi spiller en Melusa og en Vigil, kommer til at gøre det stor forskel, fordi det er jo, altså, det er den første gunfight, vi taber. Det er jo ikke fordi, at vi sådan måske er altså, konstant kan formå at holde dem tilbage. Kitchen, men, det er bare. Ligesom jeg er på vej ovenpå. Nå, det er ikke noget forkert, jo. Jeg taber bare min gunfight lige nu. Jeg er virtual. Han jeg tabte min gunfight. Jeg var faktisk klar til at prefire ham, der kom ind ad døren. Jeg ved ikke, jeg føler, der er fucking meget delay på en af dem, fordi at han sådan... I don't know. Han spiller bare dårligt. Men det handler jo ikke kun om vores top raider. Virtual er løbet op ovenpå. Red sidst set. Ja. Jeg prøver at komme op over i Østjørnet, tror jeg. Cigar. Jeg har stadigvæk cigar. Cigar død. Han sidder herovre, lige på mit lige. Bar. 25 HP. Tror du, du kan nå en mere, filler, eller er det? Ja, ja, jeg skal køre med hvad? Jeg skal køre halv, så kan jeg godt. Der står 325 til 40. Ja. Det var så ren plateauer. Den ene havde været i diamond, stod der.